hele vejen igennem, der har man jo mulighed for at følge med i naturens gang, og det er jo fantastisk at se verden sådan lidt fra en anden side af. Altså, jeg synes jo hele oplevelsen, man ser så mange smukke omgivelser, som man overhovedet ikke anede eksisterede. Jeg synes, folk er enormt glade. Der er godt humør. Du får så dejlig mad og vino. Og, jeg får også en masse viden. Og det kan godt være lige nu, når man får spørgsmålet, hvad lærte du så om? Så kan man ikke svare. Men når man kommer hjem og får kigget på sine egne små billeder, så begynder det at sætte sig lidt, ikke? Stemningen på sådan et flodkrydstogt, altså den synes jeg jo, den er fantastisk. Den er jo så afslappet, hvorimod at hvis man havde været på en af de store krydstogter, på de store skibe der, det er jo alt for mange mennesker. Altså man møder jo alle her, altså der er normerne at møde alle. Jamen, og så er der også mange gode hjørner, hvor man ligesom kan trække sig og være sig selv. Altså det kan så mange ting, både ude og inde, synes jeg. Jamen, denne gang, der synes Bodil og jeg, at vi skulle have en lidt mere tilbagelænet rejseform. Hvor vi ikke skulle pakke vores kufferter hver anden dag, men hvor vi har det hele i vores kahyt. Det har vi prøvet før på Donau, og det havde vi gode erfaringer med. Og det er også det, vi oplever nu. Og så kan vi jo bare deltage i programmet, som vi har lyst, og det kan vi også rigtig godt lide. Vi har faktisk deltaget i alle udflugter, fordi vi gerne vil have et godt udbytte. Men bare det, at vi ved, at det er tvangfrit, og vi kan vælge til og fra, det kan vi virkelig godt lide. Så noget af det, der også sådan ligesom har givet os blod på tanden for det her, det er jo de mennesker, vi møder, hvor man kommer til at sidde og snakke og høre om deres tidligere ture, som har prøvet det før, også på andre floder. Så vi har da allerede besluttet os for, at vi skal da prøve Donau for eksempel som den næste. Så det er vi slet ikke færdige med det her. Nej. Ja, vi har talt om, hvad skal næste ferie gå ud på. Og Bodil ønsker faktisk endnu et flodkrydstogt. Hun taler om, at vi skulle sejle på Douro-floden i Portugal. Og hvem ved, hun får tit sin vilje, så det er meget sandsynligt. Lige på den her tur i hvert fald. Det er faktisk anden gang, vi rejser med Best Travel. Og jeg vil bare sige, at det har været super godt. Og jeg synes, de er enormt professionelle. De er meget vidende. Og så er de enormt hjælpsomme, hvis der er, man har et lille problem. Så træder de bare ind og får det ordnet. Det er jo imponerende, igen, den der rejseform, ikke? Altså, hvor man faktisk allerede bliver mødt i lufthavnen, når man bliver fulgt hele vejen. Jeg synes, det er dejligt med den tryghed og tillid og de skønne mennesker, man er omgivet af. Og så har vi jo fået masser af info op til afrejse, også fra Best Travel af. Så altså, det vil også være Best Travel, vi vælger næste gang.